Goddag alle sammen. Velkommen til part 2 af scooterhygge, eller garagehygge. Vi har fået gjort lidt ved gokkejokken herovre i hjørnet. Mr. Kameramands gokkejok. Og så har vi fået stalkeren op at køre sådan nogenlunde. Og vi er stadig lidt indstilling, men er der snart. Lidt meget indstilling. Ja. Men vi har fået endelig malet fældene. De er blevet... Jeg sagde godt nok til Sonny, han var ude og prøve den, at de skulle gøres rene, men det nåede han jo selvfølgelig aldrig, som Sonny han nu gør. Så for helvede. Og forgangsen, den er også blevet malet. Dog er den begyndt at krakelere lidt der, og der var vist også nogle steder på fældene. De blev så også rimelig lavet meget hurtigt. Og så er det ikke blevet det pæneste, men for hvad det var, så er de sådan set fine nok. Og Stalkermissen, hun er oppe at køre igen. Hun er oppe at køre, men hun er ikke oppe at køre 100%. Nej, mangler lige ny tænding og så... Ja, og så skal vi også have muligvis fundet ud af, hvordan vi fikser nogle fold. Fordi at hun bliver rimelig varm, rimelig hurtigt. Vi var ude at køre, hvor at min den kom op på lige knap 40 grader, hvor hans den var oppe at kysse de 91. Det er ikke så. Så det skal laves på et tidspunkt. Det er jo så godt, at vi har hele vinteren til det. Og vi var lige ved at miste fingrene, fordi der var fucking koldt. Så ja, så håber vi på, at Sonny søs stalker den snart kommer ud og køre igen. Og så ved jeg egentlig ikke helt, hvad der skal laves efter. Vi har også fået den sort hot Villas op at køre. Så mangler vi lige noget tænding på Marius' spamklatten. Og så, hvad fanden mangler vi ellers? Ja, den er fin. Jamen stalkeren, den bliver jo vist sat lidt på pause. Lige angående kørekort, der skal spares op til. Og så muligvis senere hen, hvis vi er heldige, bliver der lavet mere stalker. Nye skjolde snakkede du om. Hvem var der også remskive, eller hvad var det? Måske, hvis jeg får penge. Ja. Og så en mindre udstødning i går, OB. Det er svært at finde, okay. C30 på dem højere. Med standardtænding. Okay. Og så skal vi have fundet en anden måde at montere forlygtet på, fordi at selve frontskjold, der er her, godt nok er det knækket, så det er blevet skåret til, så de der kinder, der, eller hvad man vil kalde dem, de er af. Men når man prøver at line lortet op ordentligt, ja, så er der en forlygt, der gør til, at den ikke gider. Så den skal vi lige have monteret på en anden måde. Vi snakker om at få den til at sidde dernede, nok med nogle bøsninger eller spændeskiver. En eller anden måde, ja. Og så håber vi på, at vi kan få salat fjernet, men det ved vi ikke om endnu. Og så skal der større køler på, fordi at... Forhåbentlig større køler på, fordi den køler for ikke en fed skid. Hvad fanden... Tomhusen, den bliver højst sandsynligt snart kastet over højre skulder. Fordi at... der er ikke særlig meget vejr tilbage på den. Og ham, der ejer den, han er sådan lidt gået død i den. Lidt, det kan vist ikke gøre. Ja, han er gået meget, meget død i den. Så den bliver nok også snart solgt eller smidt ud. Så har vi Sippen, der forhåbentlig snart kommer op og køre, men skal samles. Og hvad var det ellers, der manglede? Der skal nyt bagdæk på, så det er punkteret. Så skal vi have karburatoren tilbage. Ja. Der Villas. Jeg tror, måske, så skal jeg nok også lige have lidt indstilling. Ja, højst sandsynligt. Ja.
Men er det ikke karburatoren der her? Nej, det er Sonnys. Det er Sonnys. Den du har så også et helvedes det. Men ja, jeg er nogenlunde færdig. Måske kommer der noget special klister. Det er lige, hvad pengene de rækker til. Zip forhåbentlig op at køre. Og så skal den, hvad skal den overhovedet? Markræs eller sælge? Jeg tror, vi laver den til noget markræs eller sådan noget. Eller bare hyggescooter. Ja, sådan en vendescooter. Ja, bare sådan, at man kan ligge og køre på ind i skoven eller sådan noget. Ja. En man er ligeglad med, agtigt. Det kan du få ingen penge. Ja, det var det. Men der skal egentlig ikke rigtig laves noget i dag. Der OB'eren han skal på arbejde. Og ja, joggen den mangler egentlig bare, hvad den hedder, klistermærker måske. Så gad jeg godt at prøve med min 3G-kobling. Jeg har over i den blå, jeg er. Men tiden den rækker ikke lige til det i dag. Måske senere i aften, men det er ikke sikkert endnu. Og vi har ikke rigtig noget til at lave på staldgang. Og Sonny og Silas og dem, de er hver deres steder. Ja. Yeah. Så der skal jeg nok heller ikke noget for dem. Nej. Så. Ja. Vi må vende tilbage, når der er noget mere content at byde på. Moin. Indtil senere. Nå, OB. Hvad er det, vi har sat os i mål på? Prøv at ringe til en ven, som ikke gider tage det. Ej, men jeg tænker noget mere med stadion. Det er ikke det store problem. Nej, der er ikke nogen problemer med den, men hvad var det, vi skulle til? Skilte den ad. Vent, eller sætte den i vent og sige skilte den ad, og så får de lavet noget bedre. Ja, håb på, at der bliver spurgt op til noget autolakering. Man skal i hvert fald skille sig ad. Måske finde en ny forraffel. Ja, man skal bare lige fixes. Fixes? Det tror jeg sgu ikke, du kan med dem her. Trust. Sådan som den ser ud, så tror jeg sgu ikke, du kan. Jeg er kontakter. Ja, og så har du fandme Danmarks vildeste kontakter. Jeg tror ikke, det kan være det. Men ja, vinterhi, den skal ikke ud og køre med. Da første gang salg, det er kommet forbi. Og ja, så skal den laves pænere. Blokken, den skal sandblæses. Forhåbentlig. Måske også stillet sandblæses. Ja, ledningerne, de skal nok af. Bare lige midlertidigt, jeg ved ikke om de kommer på igen. Jeg tænker bare lige væk, at ledningerne skal på. Jeg tænker, at ledningerne heroppe, de går ikke til noget af det. Nej. Og fældene, hvad skulle de også slibes ned? Ja, de er også svært at krakelere lidt. Ja, så også autolakeres. Jeg tænker på, Ja. pengene ligger til. Og så højst sandsynligt nogle nye skjolde. Da de har set en bedre dag, og så måske prøve at finde en anden måde at montere køler på. Måske finde en helt anden køler. Rykket relæet hernede. Da det ser i vejen, sæt den her på en anden måde. Ja. Så er det hele lavet noget bedre. Man ikke bare lige sidder sådan, vi kører. Ja. Nu har vi så også hele vinteren til det, så det er jo super. Joggen, den ved jeg ikke, hvor meget der kommer til at blive lavet med. Jeg overvejer stadigvæk kraftigt de der stafferinger. Men det er egentlig også det. Så tror jeg ikke rigtig, der er mere med den. Måske noget anmalet felt, der er ikke, eller det er ikke det superste malet. Men det ved vi heller ikke endnu. Men vi vil få skilt det meste af staldgerne ad, hvis ikke det hele. Yes. Moin. For vi har night vision, damer popper piller, fester som i Kingston. Typerne herinde er ikke som Paris Hilton. Hun kaster med den røv frem og tilbage som King Kong. Ja, og vi er alle slags nationaliteter, når vi er til party. Ja, og de folk som jeg iblandt, de har var, når vi er til party. Ja, og når musikken den er skruet helt op, gotta shake that body. Ja, og vi er baddies, som er klar til det hele, den er sten, det er en dark room party. Fucking liderlig og rowdy, alle fucking liderlig og rowdy, så det dark room party, dark room party,
vi er alle slags nationaliteter, når vi er til party. Ja, og de folk som jeg iblandt, de har var, når vi er til party. Ja, og når musikken den er skruet helt op, kan der shake that body. Ja, og vi er baddies, som er klar til det hele, den er sten, det er en dark room party. Alle fucking liderlig og rowdy, ej. Alle fucking liderlig og rowdy, ej. Så det dark room party, ej. Dark room party, ej. Alle fucking liderlig og rowdy, ej. Alle fucking liderlig og rowdy, ej. Det har været lidt tid siden, vi har set filmen. Fordi, ja, Gullers telefon, den er fucket lidt. Ikke noget plads. Ja. Ikke noget plads. Ja, sådan lidt møg. Men nu har vi endelig fundet problemet. Så siden sidst jeg har set, så er stalkerne blevet skilt fuldstændig ad. Den er klar til at blive sandblæst, afslokeret snart. Og Gokkejokken, der er blevet rykket ned til Rutter igen i hans kælder. Hvor den forhåbentlig snart bliver, eller ikke forhåbentlig, den bliver desværre sat til salg. Det går Rutter. Ja. Yeah. Biler lige rundt om hjørnet, og forældrene synes ikke, den er særlig sej, selvom vi synes, den er sej, og den kan godt lave brænder. Der kommer lige et klip lige der. Men ja. Forældrene synes ikke, den er sej. Jeg gad også godt noget ASFS projekt, men nu må vi se. Eller med mindre der er en, der har en god mængde penge og en VGA. Han synes ikke, at jeg skal have en VGA, men jeg kan fandme godt at have sådan en spasserklar, og bare køre hjernen ind i en pære, hvis det er det, man lige har lyst til. Men ja, vi regner med at tage ned til OB, måske filme køreturen dernede. Det kommer an på, hvad telefonen den lige vil være med til. Men indtil videre, så går det godt. Så det kan godt tænkes, der kommer en lille kørevideo ned til OB'eren. Ja, hold din kæft. Nå. Vi ses sgu da i det. Nej. Så sig mig, hvem er du? I finder kun en sus. Jumpy Coop, find mig herude, så sig mig, hvem er du? I finder kun en sus, switch your brother, fuck your mother. Her lad mig vise, hvordan os vi runner. Os vi ikke fishers, vi er helt 100. Tror det var på tide, at dørs, der kommer. Spansk bølge, som Atletico Bilbao i et jogging-sæt. Med en vild farve på din kæft. Og forbliv tavsvig som dem. De på Queensland. Se på dem, de har knækket nak. Tænker, hvordan vi har ramt den fart på den vognbane. Hvor fanden i helvede blev loven af Volvo V90 på vores bane. Paper chasing havde en drøm ned i går, når man fucking med det. Gik i gang med at stash, og så fucking tæl den. Der er ikke mere plads. I kan bare vente bagved, bare vente bagved, bare vente bagved. By tracksuit kombineret med Nike shoes. Simpel ikke for mig, but jumpy cool. Find mig herude. Så sig mig, hvem er du? I finder kun en sus. For så bliver de reffe på lænder tilbage, lad mig gøre, hvad jeg er bedst til. Jeg er i vognen med nogle heste. Stilen er en pris, du har ikke råd til at hæfte. Så skru på volumen, sen hastighed, vi er op på kubik i den her motor, går ikke længe, for vi er offroad. Baby, giv mig tid, lad mig vise dig, hvad vi er opnået. Tror, de vil vide, om jeg altid siger fuck slow. Den humor, der BMW op på vej. Går ikke længe, for at der er en levering hos dig. Fuld i komfort, brug det formel lidt. Vi er oppe i fart, føles ret til mig, hvor du hen. Så lad stack telefon til, nu har vi lidt. Hun er patruljen, tror de båd på, hvad farve vi væk. By tracksuit kombineret med Nike shoes. Simpel ikke for mig, but jumpy cool. Find mig herude. Så sig mig, hvem er du? I finder kun en sus. Jumpy cool. Find mig herude. Så sig mig, hvem er du? I finder kun en sus. Gånga mig från natt till dag, om det gör dig glad.
Hvad? Det er slet ikke så langt, som det er. Jeg tror, vi kan køre vi. I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people. It doesn't make me nervous, if anything I'm restless. Yeah, I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, and I go to sleep, and I drank up all my money, tasting kinda lonely. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh, high all the time to keep you off my mind. Spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down, gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Wake up, daddy's at the playground. How I spend my daytime, losing up the crowd, make them feel alive. I'll make it fast and greasy. I'm numb way too easy. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time to keep you off my mind. Spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down, gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Staying in my play pretend, where the fun ain't got no end. Oh, can't go home alone again, need someone to numb the pain. Oh, staying in my play pretend, where the fun ain't got no end. The gold and it's again hard. Well, I'll be a daydream. I'll wear your favorite things. We could be beautiful. Get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch.